Hej smukke mennesker. I dag har vi portal opgradering. Vi har den 12. i 12. Og der var så mange ting, jeg gerne vil sige, og jeg har skrevet ned, og jeg har tænkt på, hvordan jeg skal formulere det, men det er bare lidt kaotisk tider. Ting, som man troede, man havde styr på, har man måske ikke styr på alligevel, og ting, du ikke troede, du havde styr på, har du styr på. Og der sker bare så mange mærkelige ting også, hvor man tænker, okay, jamen, så må det jo være sådan, agtigt. For det er jo ikke alt, man kan gøre noget ved. Og jeg synes bare, det har været hårdt her den senere tid, og jeg har hørt fra andre, der også synes, det er hårdt. Men jeg tror, det er simpelthen fordi, vi sidst er på året, og vi skal have de der ting, vi skal af med inden det nye år, vi ikke skal have med ind i den nye periode. Det bliver simpelthen, det bliver vi simpelthen lige udsat for at nu skal vi simpelthen af med det. Og det gør jo også, at vi kan give slip på gamle vaner og karma og energiblokeringer, og fordi så gør du dig jo mere og mere fri til at være den, der er meningen, du skal være. Og vi har jo sagt, at det, eller folk har sagt, at det er et oprydningsår i år. Det skal jeg eddermame love for, når man kigger tilbage. Jeg synes faktisk, det har været ret hårdt til tider. Det må jeg nok indrømme. Og det er også derfor, jeg ikke har været så aktiv på de sociale medier. Jeg har simpelthen ikke magtet det. Og nogle gange så også med den video her i dag, jeg tænkte, om jeg skulle lave den eller lade være. Men så viser englen mig, at jamen, du er nødt til at gøre. Fordi der er nogen, der har brug for din hjælp. Og du hjælper også dig selv, når du gør det. Men den her 12-12-portal, tallet 12, der er jo 12 tegn i 12 stjernetegn, og vi har 12 timer i uret. Vi har 24, men de siger 12-12. Hvis man ser England, så er det AM and PM, og der er 12 disciple, og der er 12 riddere om det runde bord, og der er også 12 prikker i den højeste domino brik. Og det er et eller andet sted lidt sjovt at tænke på, fordi dominobrikker, hvis du sætter dem i en lang række og trykker på den, så vælter de. Og nogle gange så kan de også vælte for, så man ikke vælter hele rækken. Men man skal næsten ikke røre ved den før, så vælter de. Og det er lidt det der med, at når man sætter noget i gang, for eksempel en frygt med alt det, man er i, så ligesom dominobrikker, så tager det bare til i styrke, og så vælter det. Og det er der, hvor vi skal, i alt det kaos her, der skal vi prøve at være centreret og have jordforbindelse. Men det kan eddermame godt være svært, når man bliver udfordret. Og hvis der er nogen omkring en, som også bliver udfordret, så har du ikke bare nok med din egen udfordring at dele med. Du har også alle andres et eller andet sted, fordi du har ligesom sådan nogle følere ude for også at hjælpe dem. Så det er lidt svært det der med, at vi skal navigere i det her kaos, at vi skal være i vores egen energi. Send lys og kærlighed til de andre, men man er også nødt til at lukke af, for ikke selv at blive overrumplet af det hele. Og hvis man tager 1 og 2 og lægger sammen, så har man 3. Og tallet 3, man får så 33 den her gang, men tallet 3 står for Jesus. Han genopstod efter 3 døgn, og han døde, da han var 33. Men tallet, det er rigtig meget forbundet med Jesus, og det er jo også julen, og han blev født i julen, Jesus. Og Jomfru Maria, hun fik jo hjælp af Gabriel, eller hun fik at vide af Gabriel, at hun skulle føde Jesus. Og Gabriel, hun er budbringeren af gode beskeder. Og Jesus, det er jo også sådan en dejlig hjertevarm energi. Altså vi er jo så hjulpet, selvom vi føler, at vi er kæreste, til at kan klare alt det her. Vi skal bare bede om hjælpen. Og der er jo rigtig meget DNA-aktivering her i den her periode. Og du får udvidet din bevidsthed, og du kan forbinde dig med dit multidimensionelle jeg.
Og du kan også få en dybere forståelse for din sjæls formål og dit højeste potentiale og de livsmissioner, som du har sagt ja til. Og det kan også være, at du har fri vilje på nogle områder, så der kommer flere til. Så du kan godt se, at det er sådan en gang oprydning, og det er en gang information af noget nyt, plus alt det andet, der lige sker rundt omkring dig i din hverdag. Siger jeg bare. Men jeg vil simpelthen lave en meditation. Jeg ved ikke, hvad der kommer til at ske, men det er jo ikke første gang. Vi tager det, som det kommer. Men hvis du lukker dine øjne og tager 3 dybe indåndinger, så skal jeg guide dig. Lys og kærlighed ind. Så bekymring ud. Lys og kærlighed ind. Så bekymring ud. Lys og kærlighed ind. Og så bekymringer ud. Og så beder vi din skytsengel om at være hos dig. Ærkeengel Michael, Sanat Kumara, Lady Venus, Venezuanerne, så lyserød smuk energi. Og vi skal også have enhjørning i dag. Og så visualiserer du, at foran dig, der er der en lysstråle på en hvid platform. Du går hen og står på den platform sammen med alle dine hjælpere og vejledere og guider og engle. Og så bliver I beamet op til et sted oppe ved polarisen. Det er koldt, men du fryser ikke. Og så når du havner der, så står du og kigger op på himlen og ser alt det der smukke nordlys, der er. Og hvordan det danser rundt på himlen, og du kigger på det smukke snelandskab. Så når du kigger ned igen, så kan du se, at der er sådan en stor ishule, som fanger din opmærksomhed. Og der er turkis lys inde. Og så kan jeg se, at Sankt Nikolaus, han kommer, som også nogen kender som julemanden. Han er også en energi, man kan kalde på. Han kommer hen og tager imod dig, og viser dig vej ind i den her ishule. Og der er masser af isbjørne, der går rundt, men de er ikke farlige. Og isbjørne, det står for styrke, og det der med at kan holde til at være i barske omgivelser. Det kræver noget. Så de kommer og hjælper dig med den styrke her, til at kan håndtere det her. Og så inde midt i det hele, der er der en lækker sofa. Med de varmeste, dejligste tæpper lige præcis til dig. Så der går du hen og lægger dig. Godt pakket ind og godt varmt og omgivet af alle de her skønne væsener, der hjælper dig. Og så sætter Sankt Nikolaus sig i en lænestol ved siden af. Og sørger for, at der er glade, barnlige energier rundt omkring dig. Og så kigger du op. Så oppe i den ishule der er der sådan et hul med et glasvindue i, hvor du kan se nordlyset op. Og så deler nordlyset sig, og så kommer der en portal ud for universet af. 12-12-portalen. Den bliver beamet ned igennem den der vindue, og kommer ned og omslutter dig. Og det føles så rart, og det føles så trygt. Og så begynder den portal først at rense dig. Prøv at lægge mærke til alle de steder på din krop, der skaber sig. Hvor du har nogle ubalancer. De bliver hævet ud af dig. Det kan ikke være, der kommer lys på, og når der kommer lys på, så kan de hives ud. Lige så let som ingenting. Du giver bare slip og endnu mere slip. Og så bare mærk den der glæde, begejstring, du har inde i dig, den der barnlige begejstring, hvor man er
ubekymret, hvor man bare er klar til at skal ud og opleve verden, og man er ikke bange for at falde, for man rejser sig op igen. Læg mærke til den der barnlige begejstring med, at jamen, jeg slipper det her. Jeg har ikke noget at bruge de her gamle negative ting til. Det er sådan lidt noget, når man bliver ældre, man hænger lidt fast i. Det kan man godt gøre i hvert fald. Men vi skal have fat i den der barnlige begejstring og det der. Vi rejser os op igen. Vi kan klare det her. Se, hvordan det bliver suget ud af dig, uanset hvor det er henne. Det kan være store klatter, det kan være små klatter. Det kan være en hel ben, der bliver rykket af med energimæssigt i sådan en sort form eller noget. Det kan være noget fra det her liv eller et tidligere liv. Jeg ved ikke, om I kan høre mit lille marsvin, han vil være med igen nu. Vi beder Lady Nada og venezuelanerne om lige at komme og hjælpe jer ved at omgive jer med masser af kærlighed. Venezuelanerne, det er nogle engle, der har sådan en hvid lyserød farve. De står i en rundkreds rundt om jer. Og Lady Venus, hun går op og holder på dit hoved, sender masser af kærlighed igennem dig. Og jeg kan se, at Sankt Nikolaus, han går hen og holder på dine tæer, så at du beholder og står fast på den der barnlige begejstring, at jeg kan det her. Så hvad det end dukker op af ikke så rare billeder, så bare slip det og giv endnu mere slip på det. Du tager simpelthen roden ud og væk af det den her gang. Så du er klar til en masse nyt og godt i det nye år. Eller lige frem fra nu af og fremad. Og så tæller jeg ned fra 10, og så stopper den rens her. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Og stop. 0. Nu stopper rensen. Og så lige lad energierne lande, så at du lige kommer i balance. Og så beder vi om, at den der 12-12-portal med de højeste, fineste, reneste, kærligste opgraderinger, som du har brug for, må komme til dig lige præcis i den dosis, du har brug for. Så du skal bare være åben for at tage imod. Så prøv at se den her turkis, blå, hvide farve. Det kan også være, at du ser nordlys, der kommer og opgraderer dig, eller en anden farve. Gå med det, der kommer til dig af gode energier. Og så bare se, hvordan du bliver badet i det her. Alle dine celler, dit DNA, dine chakra, dine organer, dine energibaner, centralnervesystemet. Hele dig tager imod alt det her. Du suger det, ligesom du er en lille svamp. Og der er masser af plads i dig til alt det her gode. Bare tag det ind og tag det endnu mere ind. Så langt ind aldrig nogensinde har været før. For du er klar til det. Du er klar til at komme ud i verden og erobre den. For ligesom sådan et billede af en lille Pippi der. Det har jeg aldrig prøvet før. Det skal jeg nok klare. Og du vil møde de sødeste mennesker på din vej, der vil hjælpe dig på bedste og magisk vis for dig lovende noget. Og du vil blive tilbudt en hel masse godt, få en masse gode muligheder. Du vil simpelthen føle, du har et eventyrligt liv, fordi du nu tillader dig alt det her gode, der kommer ind i dit liv på alle mulige mærkelige måder. Og når du højner din energi, så højnes de også i din familie. Det er ligesom den der ripple-effekt, altså ligesom dråbe i vandet, den skaber ringe, der går langt ud. Og du er ligesom en dråbe i havet, du skaber store ringe. Med glæde, kærlighed og alt muligt fantastisk. Prøv at se, hvordan energien den strømmer til din aura også, hvordan den bliver styrket.
Der er nogen, der ligesom føler det som en slatten bold, auren har været. At prøv at se, hvordan det bliver pumpet det fedeste lys ind i den. Og hvordan når man trykker på den, man kan ikke trykke den ret langt ind, så popper den ud igen, fordi du er simpelthen blevet opgraderet. Prøv at mærke dine fødder, din fodchakra. Måske kan du mærke, at du har fået et par nye sko, nye lækre sko, du nu skal ud i verden og gå med. Tæerne er jo det første, der går frem i livet, når man går. De fortjener nogle gode sko, nogle fede sko. Lille Arthur, du må lige vente. Jeg vil gerne have noget mad, kan jeg mærke. Bare tage alt det her rigtig, rigtig lækre lys ind. Og apropos mad, når han siger de lyde der, når man bliver renset, eller det siges, hvis man tager saltbad, bader i havet, eller tager fodbad, eller karbad, at med havsalt i, at det renser kroppen lige så meget, som hvis man fastede 3 dage. Og når jeg har prøvet det, så bliver jeg simpelthen så sulten bagefter. Og hvis jeg laver vildt spirituelt arbejde, så kan jeg også blive meget, meget sulten bagefter. Og det er for mig et tegn på, at der virkelig bliver ryddet noget op. Og så er det jo lige præcis der, man ikke skal starte med at spise alt muligt usundt, når man er blevet renset. Så må man lige spise noget sundt. Så måske det lige var en bemærkning, I skulle have, hvis der er nogen, der har lyst til at fare ud i juleslikskålen og æde 0,5 kilo kleiner eller noget. Måske noget sundere vil være mere optimalt for kroppen, den bedre kan integrere de her energier. Bare tage alle de her gode energier ind. Og jeg kan se, at nu begynder de at runde lidt af. Og så på 10, så stopper den her opgradering. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Og så stopper den. En 0. Og så rejser du dig lige så forsigtigt op og takker Sankt Nikolaus og Lady Venus og venezuanerne og alle dine hjælpere og engle. Og så går du hen i på den hvide platform med lyssøjlen, der beamer dig tilbage til der, hvor du startede. Og så når du er klar, så kan du vrikke med dine fingre og tage og åbne dine øjne. Hold nu op, Peter Arthur. Jeg håber ikke, han har forstyrret jer alt for meget. Jeg tror simpelthen også med alle de videoer, jeg har lavet i dag, at han er simpelthen også blevet renset, du. Den bitte fyr. Der er høj energi herinde, så nu vil han have noget at spise. Du må finde gulerod til ham. Men som altid, så anbefaler jeg, at man drikker noget vand, så man kan få skyllet affaldsstofferne ud. Og så vil jeg simpelthen ellers ønske jer en super, super, super dejlig dag. Og hej for nu.